Velkommen til Her er dit liv, hvor vi i aften skal hylde en af de største personligheder inden for den danske underholdningsverden. Aftenens hovedperson skal mødes til frokost med sin ven Peter på restaurant Slotskælderen her i det indre København. Vi har planlagt noget af en overraskelse til aftens hovedperson, for han aner nemlig ikke, at han skal være gæst i Her er dit liv. Alle gæsterne her på restauranten har lovet at hjælpe med til overraskelsen, og for at kunne følge med i det hele, har vi placeret skjulte kameraer over det hele. Så er det. Det må du se. Ja. Og så i eftermiddag her om et par timer, så skal jeg hen og have hunden steriliseret. Jeg tror, det var dig, der skulle sterilisere. Hej Jarl. Nej, hvor er det uhyggeligt. Folk bliver helt stille. Alle er frosset. Hej. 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 Ej, det er jo ligesom en film. Nu skal du høre. Igennem de sidste mange år, der har du i den grad formået at få tiden til at stå stille. Du er forblevet evig ung. Okay. Så nu har jeg for en stund fået tiden til at stå stille. Ej, hvor lækkert. Jeg har noget vigtigt, jeg skal sige til dig. Ja. Og det er, at du i aften skal være gæst i Her er dit liv. Okay. Hvad siger du til det? Jeg er jo ikke sådan en, som er gæst. Jeg er ikke sådan et objekt, som andre kigger på. Jeg er en iagttager, så det ved jeg ikke, hvad jeg siger til. Men det skal du være i aften. Det er jeg ikke meget for. Jeg vil hellere være her, hvor der er helt stille. Så kan jeg gå rundt og drikke alle deres chatter nu, for de gør jo ikke noget her. Ja. Jeg synes bare, du skal sige, at du glæder dig. Jamen, jo tak. Det må jeg jo tage med. Skal jeg så ikke sætte hele verden i gang igen? Jo tak. Det bliver skide fedt. Jeg lover dig det.